Hej Rasmus. Jeg har så tænkt mig at løse opgave 3 for bunden nu. Og hvis vi først kigger på opgaven, så står der beregn middelværdi og spredning for begge datasæt på baggrund af en passende gruppering i intervaller. Det første jeg gør, det er, at for bare lige at få kast til at regne intervallerne ud for mig, så tilføjer jeg diagrammer af statistik, og jeg tilføjer en variabel a, ligger på histogram, og tilføjer en, nej, lige hernede, fordi ellers så kommer den, ja, hernede, b, og histogram, og det her, det er så, fordi på a, datasæt a, det er for datasæt b, derfor så opretter jeg intervalende a, og så kan jeg så gå ind og læse, og det vil jeg lige hive op i y-aksen her, at her er interval, jeg kan lige gå ind og sige, lige store intervaller, start ved 45, fordi så får jeg dem, som jeg godt vil have dem. Så det vil sige, at der er et interval, for lige for at få det pænt skrevet op, så sætter vi det første interval, det slutter på 50, og så kommer det næste i 55, kommer det selvfølgelig i 60, 65, og så deroppe af. Så kan jeg lige trække den op. Sådan her. Og det ved jeg så, at det skal være op til 150, så det passer fint der. Så kan jeg så aflæse på mit histogram, hvor mange, altså hyppighed A, for hvert eneste af de her intervaller. Her er der 1, så kommer der 1 mere, 3, 7, og 21, og 37, og 58, og 100, og 131, og 165, og 134, og 46, og 80, og 47, og 32, og 18, og 7, og så kommer der en med 0, en med 2, og en med 1. Sådan. Nu har jeg lige lavet lidt fejl, fordi at den til samme skal den selvfølgelig, den skal selvfølgelig starte på 0 heroppe, fordi intervallet der ender på 50, der er ikke nogen data. Sådan der. Og det jeg så gør nu, er at jeg kan regne frekvens A ud, og det gør jeg ved at sige hyppighed A divideret med 1000, fordi jeg ved, at der er 1000 målinger, så derfor har jeg frekvensen for A. Så kan jeg så regne den kumulerede frekvens ud, cum A, og det får jeg bare kast til at gøre herovre. Den skal jeg nemlig bruge senere, så jeg tager den bare med det samme. Den ligger herinde, og så ind under katalog, cumulative sum, og så er frekvens A, frekvens A, og så kommer den så ind der. Og hvis jeg så godt vil have dem kommentar, så kan jeg klikke punktum, og så sådan der. Så har jeg sådan en kumuleret frekvens, og så får jeg brug for det, der hedder interval midtpunkt. Eller vi kan bare kalde det midtpunkt A. Og den ved jeg så, den er lige med interval NA minus 2,5. Fordi jeg ved, at fra enden og så til midtpunktet, når intervallet det ligesom er 5, der er ligesom 2,5. Så har jeg så mine midtpunkter, og så kan jeg så få kast til at regne det, vi skal regne ud, som var middelværdi og spredning. Det kan jeg så regne ud ved at gå ind og sige herinde, og så klikker jeg der,
statistik, statistiske beregninger, statistik med en variabel, antal lister 1. Jeg vil godt have det gjort for punktet G, midtpunktet, frekvenslisten, det er så selvfølgelig frekvens af A, og jeg vil godt have resultatet i H, så jeg vil klikke OK. Så er det ret tydeligt at gå ind og se, at her har vi spredningen, den er 13,122, og vores middelværdi, den er 99,44. Alle de andre ting, dem bliver vi ikke spurgt om, så dem gider jeg ikke forklare. Så kan vi gøre det andet for den, så kan vi gøre præcis det samme for den anden, interval NB, og så kan jeg ligesom se her, at den går fra 0 til 10.000, så 20.000, 30.000, og den går hele vejen op til 150.000. Så der tager vi en stamme, og så siger vi intervallen på 0, for ligesom, når vi skal lave en sumkurve, så giver det et pænt resultat. 0, 5.000, 10.000, nej, 0, og så 10.000, 20.000, 30.000, og så får jeg lige kastet helt ned. Satans. Sådan der. Så ved jeg, at den skal op på 150.000, så vil jeg have en mere. Jeg kan bare skrive. Ja, så kan jeg igen lige gå ind og finde hyppigheden for de forskellige. Selvfølgelig den første der er 0. Vi skriver hyppighed B, og så 0. Så igen så zoomer jeg lige lidt ind på aksen her, så vi bedre kan se aflæse det. Og den første der er 48. Sådan der. 48. Den næste der er 209. Så er der 267. 267. Så er der 178. Så kommer der 119. Så er der 83. 40. 23. 12. 11. 9. 3. 4. 2 og 2. Sådan. Så gør jeg lige hurtigt igen. Så siger vi frekvens B. Og så siger jeg, den ved jeg lige med hyppighed. Divideret med 1000. Fordi jeg igen ved, der er 1000 målinger. Cum B. Kumuleret frekvens for B. Der får jeg den på samme måde som før. Ind med katalog. Cumulative sum. Og så er det frekvens B. Enter. Den skal jeg bruge, når jeg skal ramme sumkurven ud. Og så kan vi lige samtidig tage og finde midtpunkt B, og den får jeg ved at sige lige med interval NB minus 5.000, fordi jeg ved, at intervallet er på 10.000. Og så er jeg her. Så kan jeg igen få kast til at regne det helt ud for mig. Så jeg siger, at jeg vil godt have for midtpunkt, så vil jeg godt have regnet statistik for en variabel. Igen, det skal være x med frekvens, frekvens b, og så skal komme i kolonne p. Så er det ret tydeligt, at middelværdien den er 34.690, og at spredningen den ligger på 21.904,4. Så har jeg så regnet ud både spredning og middelværdi for begge datasæt, på baggrund af de passende grupperinger, KACAS den har givet mig. Så tager vi sumkurver for begge datasæt. Det gør vi bare herinde. Så går jeg ind under diagrammer og statistik, tilføj variabel. Så er det her, der vil jeg godt have interval NA ud af x-aksen, og så vil jeg godt have kumuleret frekvens for A op af y-linjen. Samtidig så kan jeg lige forbinde datapunkterne, og så har vi så en sumkurve. Så i stedet for at lave en ny, så tager jeg bare lige, så i stedet for at lave en ny, der så burde jeg kunne tilføje x-variabel, det kan jeg ikke lige forstå. Der var en tilføje y-variabel, kumuleret b, den ser sådan noget. Ved du hvad, ellers så, der er den ene, så kan vi lige hurtigt klikke på indsæt, side,
diagram og statistik, interval NB. Herude har vi kumuleret frekvens for B, og forbinde dataene, og så er sumkurven tegnet for den anden også. Så gør jeg lige tilbage igen. Så det sidste jeg bliver spurgt om, det er at gøre rede for, om nogle af datasættene kan sige selvfølgelig en normal fordeling, og bestemme i givet fald middelværdi og spredning for denne. Det gør jeg så ved at klikke herop. Jeg kan lige zoome ind igen. Zoome ned igen. Klikker her. Jeg vil godt undersøge mine data. Vis normal PDF. Og så får jeg sådan en fin graf. Og i det her tilfælde, der vurderer jeg ligesom, at fordi grafen ligger så tæt på mine søjler, og så ligeligt fordelt både til begge sider, så harmonisk om midten, centreret, kan man sige, så vurderer jeg, at den følger normalfordelingen. Her kan vi så aflæse middelværdien til at være 99,4377, hvilket passer meget godt med det vi fik før, som var 99,44. Og vi kan aflæse spredningen til at være 13,0839, og det passer også helt fint med det vi fik før. Hernede gør man bare det samme. Jeg gør lige sådan der. Klikker jeg undersøg data, vis normal PDF, og der er det allerede fra starten. Det er meget tydeligt, at den fungerer ikke. Her kan vi se, de her to, de går langt over vores graf, og så er den også helt uharmonisk. Den er ikke centreret om et eller andet punkt. Den går sådan helt ud og flader ud her. Det ser helt forkert ud. Så den vil jeg vurdere ikke er følger normal fordeling. Ja, det var det.